Hej hej, jeg er Benny One, velkommen tilbage til noget af Fyge Blødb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 l
bare mig. Prøv at se, vi kan hurtigt blive enige om her. Se, jeg har den her i hånden nu, og jeg kan sådan smadre ting og sådan noget. Ikke? Det kunne vi blive enige om, det egentlig. Ja, men så trykker jeg på modsatknap, og så kommer der en fejl. Ja. Nå, Bertie, sidste episode, der er lige rundt hernede. Ja, men det gør vi sgu også i den her omgang, hvor ja, vi slipper sgu alt det ud. Jeg ved ikke, med tanken at købe en frikadelle der, ikke? Og... jeg var lige nede på tanken, ikke? At købe en frikadulse. Ej, jeg har bare ikke fucking svampe på mig, altså. Svampebop. Svampebuff. Hvor blev du af? Ej, din huggersnav. Har vi, vi skal tilbage nu, altså. Vi har for meget shit på os. Det er for sent. Vi skal tilbage nu. Hvordan fanden kommer vi tilbage? I don't know. Du kan ikke huske, hvor vi kom fra? Det gør jeg ikke. Men den fantastiske seer, kan I ikke lige spole tilbage? Skriv det i comments. Ej, det var hernede, var det ikke? Der er noget hernede, jeg kender. Huggisnav. Døflø. Okay, that's weird. Vi kom fra begge sin vej, vej. Vi kom fra hver sin vej, men det var det rigtige sted. Ja, yes, yeah, this is good place. Vi kom fra begge sin vej. Vi kom fra begge sin vej. Rigtig det er begge sin vej, altså. Kom så begge sin vej, ikke? Kom så. Følger begge sin vej ind, ikke? Her. Så er ja, det giver mig. Det er begge sin vej. Nå, I behøver ikke skrive det i comments, fordi vi har fundet. Ah, yes. Vi har fundet begge sin vej, så det er okay. Jeg skilte mig så begge sin vej. Jeg har et waypoint, hvor der står query 2200 meter. 2000 meter op i luften. I kunne lige have det hele med, ikke? Jamen, det er fordi, jeg har sat alle de andre waypoints dem har jeg bare sat 2000 meter op i luften. Så når jeg kigger op, så står der sådan base, jungle bees, water bee, hell bee og quarry og sådan noget. Ja, yeah, that's it. Move the beans. Fuck, vi har fået meget diamant. Jeg har 23 diamanter på mig. Oh, that's a good run, nigga. Yes. Hey, og 3 emeralds. Vi har faktisk 4 emeralds nu. Hvor mange vi skal bruge? 9 Det skal du lige se igen der. Oh my god, what? Jeg kan næsten ikke engang få benene ned igen, altså. No money? Hvad er det? Nu skal vi lige... skal vi lige vise det her igen, ikke? Ej! Karma. Nå, men jeg gik hen til den sådan her, ikke? Så tager jeg den du har her, lige høstet den, og så flikker den på igen. Ja, prøv at se. Bum. Ja, det er meget nice. Det der Tinkers Construct der, det er altså rimelig kukalal. Kukalal. Hey, oh, look at this! Look at all this alpha dookie, altså. I know what dookie is. Oh, det var de der insertion pipes, der vi kom fra, ikke? Det ved alle mennesker godt. Insertion needles, der er. Insertion needles. Just take the needle and plug it deep into the arm and then you say, why are you doing it? Arnus. To me, Mr. Mayor? Oh, sorry. Hvorfor har vi ikke en keystone på det der shit, altså? Hvor på hvilket shit? Jeg kan ikke få tingene ned i. Snakker du? Jeg har en masse jern, der er ikke plads til det, fordi at...
Jamen put den ned i hopperen, altså. Nå, ned i hopperen, den der er fuld. Ja, okay. Man kunne også gøre det. Let me polarize it. Nå, der er lægepis derovre nu, så du giver den gas nu med... Jamen, jeg har allerede lavet en. Nu skal jeg bare lige have noget glas. Glas. Hvorfor har vi så meget sulfur, altså? Jeg magter det ikke. Skal vi have lidt lort? Vi skal lave mere TNT for helvede. Mere TNT. Vi skal bruge TNT til en skid. Vi skal have nogle fælde nogle træer i. Nå, nu skal jeg lige bytte. Nu skal jeg have... Jeg skal lige bytte. Bytte. Jeg bytter et... noget gravel for 5 diamanter. Yes. Kom så, insertion pipes, ikke? Noget crack pipe. Jeg skal selvfølgelig bruge tin. Alle mennesker ved, jeg skal bruge tin. Alle ved det bare. Skal vi ikke lige sove, fordi at, det er mørkt og sådan noget? Jamen altså, jeg skal bruge det der tin der nu. Det er vigtigt, altså. Det er bare fordi, det er mørkt, og det er så sort ud. Nu spiser jeg altså lige nogle bær, mens jeg går for... Go. Jeg tror du... Får lige en guffer af creeper der. Jeg går lige, du har pipe i hånden. Det ligger så... Virker der ikke en bamse, som ligger så over, men ligger bare sådan en iron pipe. Ej, det er så smart. Oh yes, det er godt i det. Oh yes. Det var da altid noget, jeg gik i seng med helt bæret fyldt med blåbær, ikke? Altså, bare sådan smurt ind i blåbær, når du ikke blåbær lige her. Den drømte i en douche. Gik for mig og spiste dem, altså. Åh, yes. Hvorfor har du så lavet så mange bær? Så er det stort, jeg ikke flip, altså. Du har ikke brugt det, altså. Kender du ikke det der med, hey, lad os samle på... Bær. Jeg spørger manden tidligere, hvorfor det er, at han laver så meget shit, og så det eneste, der siger, det er bare, det er derfor, du ikke vinder i Supreme Commander. Det er faktisk ikke engang løgn. Altså, det er derfor, jeg vinder i Supreme Commander. Nå, der... Vi når begge to Supreme Commander, vi spiller aldrig mod hinanden. Det er bare dobbelt, jo. Ja. Du får altså flest point. Kender du det, hvor man høster alt karakterisen? Og uden at sætte noget igen. Nå. Ej, jeg skal altså lade være med at grine så meget, fordi at... Jamen, det er, altså, det er jo ikke sjovt, fordi der er faktisk nogen, der griner for meget, ikke? Men når man tænker over det, så er det jo faktisk bare chokolade. Ja. Nå. No. Det er det her generator, det er, de skal bare gøre, hvad der bliver sagt, ikke også? Nå, kan du så ikke finde en kæmpe kiste, vi kan få alt det der crap shit ned i? Nej. Eller barrels eller sådan noget. Ja, lav nogle barrels. Jeg har lige hugget i træ, så jeg skal lige... Nå ja, det kan vi også gøre. Jeg har bare blevet lidt tømt den her, så jeg lige skulle... Refills. Oh, yes, refills. Oh, respecty. No. Der er bare for lidt plads, altså. Men får du lavet de sidste crackpipes, eller hvad, til... Jeg har lavet dem. Har du ikke det til? Nej! Der er bare for lidt plads. Nå. Har du nok ledninger, eller hvad? Det finder jeg lige ud af. Men nu kan vi i hvert fald lave en MFE. Det kan være, at jeg skulle gå i gang med at gøre det. Okay. Og hooray! Hvorfor går den ikke ned i? Jamen, det er fordi, at man skal gøre det omvendt. Hooray! Det er fordi, at når man force ranger det tilbage igen, skulle jeg til at sige, når man bare sådan placerer det igen, så bliver det sådan noget... Nå, der er nogle blokke ved siden af, det må jeg nok hellere ignorere. Okay. Mm. Nice. Altså, hvis du vil se noget endnu mere idiot, ikke? Prøv at komme tilbage igen, så vi kan se her. Så skal jeg gå i hjørnet tilbage. Åh, oh, nej. Hvem magt, jeg skulle ikke gøre? Dusch, kaka dusch, cookie dusch.
Husker du, så glemmer du. Jeg det ord for ord. Fuck, altså. Glemmer du, så ring til Carsten Selleri. Du skal ikke putte rockwool på din gede farm. Åh, jeg elsker Kasper om drivetagen, altså. Bare the shit. Schnickel dish. Det er faktisk ret cool. Det er faktisk ret kæft. Nå, så skal jeg lave den de der fuldstændig overcracked guldpipes der. Overcrack! Ja. Ja. Okay, hvor så meget man skal lave, at du giver shit, altså. Er det double insulated cracky? Ja, yeah, that's the one, man. Fuck, hvad siger det? Double insulated crack, crack. Nå, jeg er så skidt. Jeg har ikke mere at gøre. Hvad laver du? Det er bare cracky dish, altså. Hvad? Der er ikke plads hernede, altså. Grav større hul. Det er det. Hver gang jeg skal lave et eller andet, så er det, der er ikke plads. Jeg må nok lade grave lidt mere. Ja, yeah, whatever. Yes, that's it. Mere hul. Vi kunne godt have noget mere af det der. Ja. Mere hul. Der er mere af det, ikke? Nå, for vi ses, bitch. Ses, bitch. Ja, så det er, man kalder den hest, ikke? Hvad er det, den hest, ikke? Hvad er man, Toss? Nå, så får de... Energy. Energize. Skal de overhovedet have det i toppen? Oh nej. De skal have det i bunden. Sluggy. Hvad er det for en machine block for heavy? For heavy. Altså, der var en gang, hvor jeg bare hørte rock, ikke? Så da jeg gik over til heavy, så sagde min mor bare, ah, for heavy, man. Det var ligesom det. Så gik jeg bare tilbage til rock. Og spørg kokino, ikke? Og jeg har en MFE. Hvorfor har du det? Så kan vi spare lidt op, du ved, på Strymi. Skal vi ikke have strøm? Nå, ja, jamen selvfølgelig skal vi det. Selvfølgelig skal vi det, ikke? Bare til morgen, ikke? Ja, bare til nå, men så, hvis ikke jeg tager meget fejl, det gør jeg som regel. Men... det er du rigtig god til. Det er nærmest en profession, ikke? The File Master. Du har selvfølgelig bare... Hvad? Du har selvfølgelig lavet de der upgrades, ikke? Nej, jeg har ikke... Det jeg spurgte dig for to afsnit siden. Har du nu alt, hvad der skal til? Ja. Altså, i min verden, så alt, hvad der skal til, det er harvesteren og planteren og sluggybolterne, ikke? Nå, ja, så virker det jo bare, ikke? Ja. Nej. Vi skal have nogle flere kabler, kan jeg se på det hele. Jamen, det kan jeg godt gå på at lave. Men jeg har en MFE. Fedt, mand. Det er det eneste, vi mangler. Not. Men jeg kan også bare lave fiberkæber, kan jeg ikke det? Fiber. Hvor meget er det nu, de kører? Hvorfor kan jeg nu ikke bare hoppe, for helvede? Det kræver en lille smule, kan jeg se. For helvede, mand. Så skal vi bruge silver og glas. Vi mangler sand. Har vi ikke mere glas, vel? Nej. Ved du hvad? Nej, der er for det er, mand. Vi skal have masser af det. Ja, mand. For helvede. Masser. Vi mangler... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, fordi at så kan det altså være nede under jorden. Og så ødelægger jeg lige det hele. Det er fantastisk. Gør det? Ja, ødelægger det for mig selv i hvert fald. That's the way you roll, ikke? Destroy your life. Destroy yourself. Burn your house. Burn your family. Take your soul. Throw it out. Okay. My name.
Vegas. It's simple. Money. Do you like happiness, friendship, and other good things? I don't care about that shit. I just like money. Do you want to save your soul? Don't care. Just money. Mm. Oh, for a cracky gung, altså. No. Nå. Ja, jeg skulle have noget af det glas, det er i gang. Den er i gang, den kører. Den kører, den er hård. Mm-hmm. Så vi skal have noget diamant og noget, vi har noget silver, ikke? Yes. Har vi noget svulmo? Jeg ved ikke, om jeg har brugt det sidste svulmo. Why you know do this? Hvor meget glas for i fiber forbi skal du bruge? 30. What? Måske. Altså lige så meget, hvad hedder det, lige så meget kårkabel gamer plus 10. Okay, jeg har 24 her. Jamen det er sikkert ikke nok. Mm. Så mangler du lige lidt mere. Mm. Nå, den er i gang, eller hvad? Nej, den er ikke i gang. Hvorfor? Okay. Nu ved jeg ikke lige, what the crack i, altså. for creepy, altså. Burn your house, burn your wife. Don't care, just look at money. Ding, ding, just look at the money. Look at the money, very good. Yes, and now just look at the money. That's how you do it. No. Look at the money. Happy? Yes. Skal den så... Kan den så gå sådan her? Ah, okay. Det. Nej. Kan den gå... Så skal den gå sådan her. Hvad er den der? Skal den ikke gå ind til den her over? Jo, men... Okay, kan du ikke gøre noget andet, eller et eller andet? Jeg skal lave flere af de der... Jeg kom tilbage i sidste afsnit, eller sådan, ikke? Jeg kommer tilbage i sidste afsnit, det er fordi, nu prøvede jeg jo lige at lave det om, og sådan noget. Nå, okay, det er nok sådan, det skal se ud, og så laver du det bare fuldstændig, totalt douche for mig, ikke? Altså... Easy mode, det er ikke easy mode. Ja, men altså... Jeg er lige i gang med noget, ikke? Og så står du der og sådan, nå, jamen, så kan jeg jo bare lige... Sucky-cocky, bare lige. Altså, fordi jeg ved, hvordan at, slutresultatet er, ikke? Så når den faktisk er op at køre, ikke? Kan den ikke lige gøre lidt mere pænere, ikke? Eller sådan rettere sagt, kan vi ikke lige sørge for, at man ikke kan se den op fra, ikke? Fordi at, sådan som det var, så skulle kablerne faktisk lige lidt, eller pipes, de skulle lige lidt længere ned, fordi ellers så kunne man se dem, og sådan, det er ikke så rart. Nej, det er ikke så rart, du. Det er ikke så rart længden der. Okay, så kommer du Mr. her. Mr. Craggy er jo her. Og så... Hvor må strømkablerne gå hen til? Jamen, det skal... De må godt gå der. Her? Ja. Og så bare lige hen. That's it. Ikke så meget pis. Fordi så fikser jeg udenom. Bum. Ja, det er præcis. Sådan. Smukt. Så kører vi. Og så... går du... Oh, it's going to be beautiful. This is running. Så går du her. Er den allerede gået i gang med plante? Det håber jeg fandme ikke. Hvordan fanden kan der være strøm i den? Altså du skal ikke... Hvor fanden står der strøm i den? Det giver da ikke nogen mening. Bare sluk for lort. Jeg synes, den har været plantet noget. Jamen jeg har testet det jo lige ikke. Mm. Jeg har puttet et eneste stykke i, ikke? Okay. Bare tage.
Så skal du gå op. Whatever, Mr. Dushi. Og så skal du... Det bliver godt, når vi får det der på køer der. Det er ikke godt lov for. Ja, så hvis du lader... Det er bedelt med rar længden, altså. Hvad er der med dig i længden, fuck, altså? Har... Hvad er der med dig i længden? Se du lige, hvad der var med mig og længder? Ja. Nu skal jeg fortælle dig min livshistorie, okay? Okay. Det var engang, så døde det hele. Det var ikke en creeper, det der, vel? Det kan det godt være. Altså, kan du ikke lige gå op og sætte nogle fakler, så vi ikke skal starte forfra igen? Jeg kan, du gav mig en masse fakler, så jeg kan faktisk godt se fakler. Ja, ja. Kan du så ikke også lige lukke hullet, så der ikke kan komme en creeper ned? Og så lige, nå, hej, er I gang med at bygge et eller andet her? Okay, det ser fint ud. Det er en fin måde at beskrive på. Jeg er for Benny One sammen med Birch, og vi ses meget snart. Lige når jeg nakker den her. Nej, det gør vi ikke, det er løgn. Vi ses.